Jamen, jeg synes, det igen det der med forbud har jeg det også lidt svært med, men jeg bryder mig heller ikke selv om, at når man er herude i naturen, at man skal lugte alt det der røg. Sådan umiddelbart, så tænker jeg, synes, det lyder rigtig dejligt, fordi jeg lå nemlig tidligere og kunne dufte en cigaret længere herindefra, og det synes jeg er rigtig ubehageligt, når man er ude i naturen. Det synes jeg er helt fint. Hvorfor? Fordi stranden er en plads for både voksne og børn, og der trænger vi ingen, som røker der. Jamen, jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg synes egentlig. For egen personlig, så synes jeg, det er rart ikke at kunne lugte cigaretter. Ligesom når man er på skiferie, så er alle ude at ryge. Så når man skal ud og nyde den gode natur, så lugter der cigaretter alle vejen. Samtidig så synes jeg måske, det er grænseoverskridende, at man skal træde så meget ind på andres privatliv og fortælle dem, hvad de skal og ikke skal. Men har du været selv været generet af det her, når du ligger på stranden ved Helsingør? Ja, det har jeg nogle gange, hvor man ligger lige ved siden af, hvor der virkelig bliver røget igennem. Så synes jeg, det er ulækkert, simpelthen. Men forbud, det ved jeg ikke, om jeg vil gå ind for. Men hvorfor så overhovedet lave et forbud? Ja, det er et greit signal at sende, at der barn og voksne herdes i sammen, der kan man godt slippe røyke.